Hey Slowtrotters, det var rigtig dejligt at være sammen med jer den tirsdag aften. Sidste gang I fik videoøvelse, der fik I øvelse med den lille bold, hvor vi var meget i nakken, og det var også det handlede om sidste gang. Denne her gang har jeg taget nogle øvelser med til jer, som handler rigtig meget om skulderen og få løsnet til skulderpartiet, og også ud til armene og til albuerne, hvor I jo arbejder meget med musen. Så den øvelse I får her, den hedder Egypteren, og fordi den ligner sådan en egypter, ikke? Så det er ret nemt. Så det du gør, det er, du trækker hver sin arm op, prøver at ramme vandret hen over armene, og så bytter du bare rundt på armene. Der starter du. Når nu du synes, det kører, så gør du det, at du kigger ud over den arm dernede. Bytter. Og når nu synes, det kører, nu vender jeg lige siden til, så når du kigger ud over armen, så prøver du sådan at skubbe begge hænder lidt tilbage. Og bytte. Og bytte. Det er faktisk bare det. Det er lige stående engang. Det er tutorial, der holder kameraet. Din lille bold har du jo stadigvæk. Så du kan jo stadigvæk lave den her, hvor du går hen og lige sætter bolden op ad en væg. Og stadigvæk får lov at få løsnet lidt. Så vil de her to øvelser fungere rigtig fint sammen. Så det var egentlig, hvad jeg havde til at denne her gang. Og så glæder jeg mig til at se jer næste gang. Vi ses.